Velkommen til Ishøj Tange på denne dejlige danske sommeraften. Vi er nu nået til det punkt på aftens program, hvor vores skåltaler vil komme. Og det er i år borgmester Ole Bjerstorff Ishøj. Det er dejligt at se så mange mennesker her på Ishøj Tange. Det er jo helt fantastisk, så mange mennesker, der er trukket herud i aften. Vi skal fejre, som I ved, Sankt Hans aften. Vi er i fuld gang med det. Og i overensstemmelse med folketroen, så har vi jo i Danmark siden 1700-tallet brændt hekse af. Det skal vi om et lille øjeblik. Og på den måde fandt vi ud af, at så kunne man holde troldtøj borte med ild. Men Sankt Hans aften kom sammen, som i aften. Det var den vigtigste af midsommerens fester her i Norden med spil, dans og drik. Om lidt skal vi tænde bålet, og jeg vil gerne bede foreningerne holde sig klar, således at de går i gang med at tænde bålet. Vi kan konstatere, at midsommeren er kommet til os, og på disse ord, så vil jeg ønske alle en rigtig god sommer. Tak skal I have. Vi går lort lidt efter døren nu.